Ja, så tror jeg, vi er nået til cirka 1 minut over, så der kommer sikkert lige nogen ind også i løbet af webinaret her, men jeg vil lige give en introduktion. Jeg vil sige for det første velkommen til vores GeoInfo webinar om GeoAI. Det er noget, som vi har glædet os rigtig meget til, fordi der sker rigtig meget inden for både AI generelt, men også på Argis platformen i forhold til GeoAI. Og det vil være sådan, at I må rigtig gerne stille spørgsmål. Jeg prøver at holde lidt øje med, hvad der kommer ind undervejs, og så er tanken, at vi tager spørgsmålene til sidst. Og hvis der er et eller andet, som er meget relevant for lige noget kontekst, så kan det være, at jeg prøver at se, om vi kan flette det ind undervejs. Og så skal det siges, at webinaret det bliver optaget, så hvis I ikke lige får det hele med, eller gerne genbesøge nogle pointer, som vi er kommet med, så vil der komme en e-mail med noget opfølgning og et link til webinaret og også nogle andre informationer. Yes. Og så har mit navn det er Magnus Damsbo Lund. Jeg er løsningskonsulent, og jeg har allieret mig med Naomi Crump, som er GIS-konsulent, og Per Andersen, som også er løsningskonsulent. Og fælles for os alle tre er, at vi har arbejdet med imagery og deep learning, og specielt GeoAI, og vil derfor fortælle jer lidt mere om GeoAI på Argis platform. Så vores agenda den er sådan, at du starter lidt med en introduktion til deep learning og GeoAI, så lidt forudsætninger for, hvordan man kommer i gang, og hvad man skal bruge, prætrænede modeller på platformen, og så vil Per tage over i forhold til noget med demo af prætrænet model, både inden for Argis Online, vores cloud-løsning, software as a service, og også på desktop-platformen i forhold til Argis Pro, og det vil være nogle specifikke brugsscenarier, som han kommer ind på. Så vi slutter af lidt med at fortælle lidt om, hvad for nogle læringsmaterialer og dokumentation, der ligger, og også i forhold til, hvis man ikke har Argis licens, som man gerne vil prøve det af, hvordan man kan bruge en prøveversion, og så til sidst lidt afrunding og spørgsmål. Så inden jeg lige giver ordet videre til Naomi, så har jeg lige et spørgsmål, som hvis I har lyst, gerne lige må svare på. Det vil være sådan, at jeg lige prøver at launche sådan et spørgeskema her, som gerne skulle komme op i midten af jeres skærm, eller også ude i højre side. Så hvis I har lyst til at svare i forhold til, hvad jeres kendskab er til deep learning og GeoAI, så må I meget gerne lige bare bruge en 5-10 sekunder på lige at give et svar her. Og hvis I ikke lige har fået svaret, jeg kan se, at der er en del, som allerede har svaret på det i forhold til, at de har hørt om det. Der er også nogen, der arbejder lidt, og der er nogle få eksperter til stede. Så det er fedt, at der er lidt forskellige vidensniveauer, og hvis I har lyst til at svare på det senere, så kan I også gå hen og svare her efterfølgende. Ellers så vil jeg bare give ordet videre til Naomi til at starte med, som kan give en introduktion til GeoAI og deep learning. Perfect. Thanks, Magnus. Yeah, I'll just take over the screen here. And it looks like we have a lot of new beginners to deep learning, maybe somebody who's used it a little bit more thoroughly. I think just to start, we'll get on the same page. I'll explain the terminology a little bit more thoroughly. So when we talk about artificial intelligence, we're talking about this large circle, this general theme of training computers to process data in order to recognize patterns, make decisions, and judge like humans might. Within AI, artificial intelligence, we have a smaller circle, this branch of machine learning, which is a method in which we train computers to solve a problem with minimal human interference. So machine learning can range from less advanced, maybe you've heard of linear regression modeling, to the more computationally intensive side, which is where we start to talk about deep learning. So within machine learning, we have deep learning. It's a subset of machine learning that uses several layers of algorithms in the form of what we call neural networks. And they're called this way because essentially they mimic the way a human brain can learn in a very simple sense.
So deep learning, of course, requires a lot more computational power and some very extensive training data in order to get quality results. So within the ArcGIS platform, we actually have three main workflows for using deep learning. The first would be to use an existing pre-trained deep learning package that Esri has developed. And if you're familiar with the ArcGIS platform, we have what is called the Living Atlas, the ArcGIS Living Atlas. And this is basically a content repository of all sorts of products that Esri creates themselves and then shares with ArcGIS users. So what they have to offer in terms of deep learning are pre-trained models that have been trained extensively on hundreds of thousands of features. So if you've ever worked with a deep learning model, you know that this is a large portion of the work is training the model. And they've done that footwork in advance. So if you can use this, use one of the pre-trained models, and I'll show examples of that on the Living Atlas later. That's great. But let's say that you want to use one of the pre-trained models, but it's not quite predicting accurately in your study area. What we can then do is fine-tune one of these existing models. So using that baseline of hundreds of thousands of trained features that Esri has created, we can actually incorporate our own data from our own study area to kind of fine-tune this model to what we're working with. For example, if we're working on a car detection model that's trained in the US, maybe it doesn't predict so well the cars that are in a Danish study area. We can incorporate data on Danish cars, Danish imagery, to get better results for our area. So this is a much quicker option than creating our own model from scratch. However, if we want to do that, if we have a very unique use case or we want to create a custom model, we actually can do that within the ArcGIS software. It'll just take quite a bit of training samples, which you can create directly in ArcGIS Pro. However, as a rule of thumb, if you're able to use a pre-trained model, even with fine tuning, this is a extensively cheaper and faster option. So just to explain a little deeper the workflow that we have within the ArcGIS platform, we can actually go from start to finish in our workflow directly in the ArcGIS platform here. We can collect our training data in ArcGIS Pro or the Deep Learning Studio online. We can convert it into the format that the model needs for training. We can use the deep learning geoprocessing models to train and fine tune our models. And these allow us a variety of different parameters for our models. So there's a lot of flexibility there, going from less complex to more complex, depending on what you need. You can do that within the geoprocessing tools in our ArcGIS Pro environment. Once we have an effective model, we can share these results on the online portal environment. And this allows other users in our organization to contribute and run the models themselves within their desktop or online environment. And finally, of course, we can pull our results into web maps and applications that we create in the portal. So this will allow us to, for example, share the results of our model with team members out in the field. So we can work from start to finish all directly within our environment here. And of course, it's important to mention that there are some software, hardware requirements, prerequisites for working with these models. A dedicated GPU is going to allow you the best performance possible. For small scale analyses, that is fine-tuning a model, you probably want to have a minimum of 8 GB of RAM. When we start talking larger production workflows, it might push more into 16 GB. So it's good to note that you're going to want a high-performing GPU here. We'll need the ArcGIS Pro licensing and image analyst extension. And then finally, the geoprocessing tools work with a variety of Python packages. And this is available from Esri Download. You can install these directly into your Python environment. So if you're working with a standard Esri ArcGIS setup, or you're looking to gain access to these workflows, you just need to keep these 3 points in mind in order to successfully train and run models on your own machine. And then I just want to give a couple examples of these pre-trained models that are available on the Living Atlas. So I'm actually going to exit the PowerPoint here now and show what this looks like.
So if you enter Esri's pre-trained deep learning model site, you can see that there's actually quite a few models available to us on the Living Atlas. And this is a wide variety of different types. You can see there's image detection, different classification. It works with a variety of different imagery types. You can see there's like LiDAR, satellite imagery, as well as full motion video. So I'd like to show a couple examples of these. This is the Living Atlas of the World. This is what I was talking about, is Esri's library of resources that they upload and create themselves. So here we have all the deep learning packages, deep learning models that are available to us as ArcGIS users. So we can see here some car detection models. These are, this one's split. So one is trained on the US, one is trained in New Zealand. Like I say, there can be differences in study areas, so you may need to incorporate some of your own data in order to fine-tune this model. But we have a lot of different models available here. So there's tree detection, ship detection. I recommend having a look through the library and seeing if there's anything interesting, if there's anything that might help you automate a process that you already have going on. Yeah, so if we were to, for example, click on one of these models, it would bring us into an item page like this. And here's where we can download the model for use in our geoprocessing tools in ArcGIS Pro. But the item page also gives us a description on exactly what the model can do. It'll tell us what imagery we need to input. This one takes a 10 centimeter high-res imagery. So we could actually use the Danish orthophoto, which is available for free from the Data Forsyning. It will tell us where this is expected to work, where it's been trained, what model has been used to build it, and some sample images of what you might expect when you run this on your own data. So one more thing to note about these item pages here, you can find a specific guide to each model on the item page. And if you're not familiar with ArcGIS software or you're not familiar with deep learning workflows, this will tell you step by step how to incorporate your own data into this model and make it work. So, for example, it'll give us definitions of the parameters and some possible defaults that you might input there so that you can at least get an output using your own data. It makes it very accessible if you're not so familiar with deep learning modeling. So that's a nice thing here. Another page that I want to share here, we have ship detection. And I want to mention this one, another good example of a different sort of imagery input here. This one takes the Sentinel-1 SAR polarization band raster. If you're familiar with satellite imagery, Sentinel-1 is an open source satellite imagery. You can find it on, for example, Earth Explorer for download. And this is a cool one because it can penetrate cloud cover. And if you're working in an environment like Denmark, there's a lot of cloud cover here. So this one, of course, can work around that. It's good to know that we can use many different types of input imagery in these models. Finally, I want to show one final model here. This is TextSam, and this was uploaded by Esri earlier in the year. And this is a segment anything model that takes a text prompt from the user to determine what it's going to output. And this is really cool. You can see that there's no resolution requirement on the input. That's going to be based on what it is you're trying to detect. Now, in the sample imagery, you can see what this takes as a parameter, of course, is a text prompt. So you tell it what to detect. It's trained on a wide variety of different objects. So if we give it car, it'll try to find the cars from our imagery. It can use a different types of imagery. Yeah, so you can play around and see what exactly you can detect. Here we have solar panels, we have cloud cover or clouds. This can be really useful for collecting data automatically, maybe collecting training samples for another model, as long as you do a quality review to see that it is detecting correctly what it is you want it to detect. But I recommend playing around with this one. It's very interesting, and it's quite accurate in ways that are a little bit unexpected. So
Yeah, without further ado, I think I'm going to hand it over to Per, who's going to give a couple demos of the more hands-on side of incorporating this into ArcGIS. So feel free to take it over, Per. Tak for tak. ordet. Sådan. Nu skulle jeg gerne dele min skærm. Jamen, jeg får lov til at fortælle lidt om 3 forskellige emner, som hvordan man bruger GeoAI sådan i praksis. Og det første emne, det er demo af en prætrænet model. Og i det tilfælde her, der bruger jeg MapVieweren og en helt simpel løsning, hvor jeg uploader et billede til MapVieweren, og så bruger jeg TextSame, og så vil jeg gerne finde alle biler på det billede her, og så går jeg simpelthen ind og skriver, at jeg gerne vil se biler. Og så ser jeg selvfølgelig resultatet direkte i MapVieweren, og jeg kan lige prøve at skifte her, så jeg lige finder MapVieweren frem. Sådan her ser MapVieweren ud. Jeg har uploadet et billede med en parkeringsplads, og går og vælger mit tool, og det er egentlig bare, når man går op her i toppen, og så søger på Deep eller Deep Learning, og så vælge den her, der hedder Detect Objects Using Deep Learning. Man skal lige holde tungen lidt i munden, lige i munden her hedder det, fordi der er lidt forskellige løsninger her. Men når vi snakker om TextSame, som jeg lige kommer lidt ind på, hvordan den virker, så skal man bruge den her, hvor det hedder Detect Objects Using Deep Learning. Og jeg skal nok lige forklare forskellene lidt senere i mit indlæg. Men når jeg vælger den her, så går jeg ind her og vælger mit input, og der vælger jeg så dronebilleder til biler, og det er det billede, jeg har fremme her. Og så skal jeg vælge min model, og der går jeg ind og siger Select Model. Og heroppe i My Content, der vælger jeg Living Atlas. Og så søger jeg på TextSame. Og så vælger jeg den model her. Og Naomi var også lige lidt inde på den, men TextSame, det er jo en model, der er udviklet af Meta, eller også kaldet Facebook, hvor man har brugt Metas data til at træne en model, og så har man kombineret den her model med generativ AI, så man kan gå ind og skrive i den her tekstprompt. Der kan man gå ind og skrive, hvad det er, man gerne vil finde på billedet. Og her skriver jeg så bare cars. Og som det er lige nu, så skal man helst skrive det på engelsk. Hvis man skriver biler, så finder man også nogle biler, men der finder ikke så mange, som hvis det er cars. Og de andre parametre hernede af, dem skal man som udgangspunkt bare lade stå til standard. Det flytter ikke meget, hvis man begynder at justere de her parametre. Og så hernede, hvor der står output, jamen der skriver jeg så biler for eksempel, og det er så det lag, det kommer til, eller navnet på laget. Og så siger man run. Inden man lige trykker på run, så kan man trykke på den her, der hedder estimate credits. Og når man trykker på den, så får man at vide, hvad det koster at køre den her kørsel. Fordi det er i ArcGIS Online, så arbejder vi jo med det her credits valuta. Og det koster, sådan en kørsel som den her, den koster cirka 1 credits, og det er lige knap 1 krone, så det er ikke fordi, det stikker fuldstændig af. Og så i stedet for at køre den nu, i det tilfælde er det tager cirka 4 minutter, så derfor springer jeg lige selve kørselen over, og så kan jeg gå herop og trykke på markeringen, og så kommer så mine markeringer frem. Og så er der så, at den har markeret alle bilerne her. Man kan sige, at den rammer forholdsvis godt, men altså, der er nogle andre objekter herover, som den også tror er biler. Og hvis man så ved, det er biler, man kører efter, jamen så vil man typisk gå ind og markere selve parkeringspladsen her, så når man kun kører kørslen på parkeringspladsen. Og så undgår man også, hvad skal man sige, for alt for mange fejlobjekter med.
Men altså, TextSam er forholdsvis god til at finde afgrænsede objekter, såsom biler og bygninger og sådan noget, altså hvor der ligesom er en kant på. Det er TextSam rigtig god til at finde. Man kan selvfølgelig, nu er det TextSam, vi snakker meget om, men man kan jo godt køre mange forskellige modeller herover i MapVieweren. Det er sådan set bare at gå ind i Living Atlas, og så finde den model, der passer bedst. Og der findes jo også modeller til parkeringspladser. Eller til biler, og finde biler. Så det her, det er den absolut nemmeste måde at lave GUI på. Det er i MapVieweren, og det er at hente den model frem, man kører med, og så trykke Run. Den næste løsning, jeg vil præsentere, det er opmåling af parkeringspladser, og det er en lille case, vi laver for en kunde, hvor kunden gerne vil have opmålt parkeringspladser, som skal for eksempel ryddes for sne, eller fejes, eller hvad nu de skal. Og der har jeg så brugt en pre-trained model, der hedder parkering, altså en, der er beregnet til at opmåle parkeringspladser med. Men det der er i det, det er lavet i USA, og det vil sige, at der ser parkeringspladser en lille smule anderledes ud, end det gør i Danmark. Og det kan også være, at selve dataene, de er lidt anderledes. Så derfor har jeg startet med at køre den model, og så har jeg så brugt ortofoto forår for GeoDanmark, og måske som VMTS, og så har jeg kørt den derpå, for at kunden sådan relativt nemt kunne komme i gang. Og så har jeg så trænet modellen efter danske forhold, og efter den opløsning, der nu er i GeoDanmark, eller i ortofoto forår for GeoDanmark. Jeg kan lige prøve at vise dig det her, og skal lige skifte der. Her er det et billede, som jeg har klippet ud. Man kan godt køre direkte på en VMTS-server fra dataforsyningen. Og det fungerer også ret fint. Det tager bare noget længere tid for den at køre direkte på en VMTS-server. Så derfor har jeg lavet et lille tool, der så klipper et område ud, hvor jeg så kører på det område. Og jeg kommer lige lidt tilbage til, hvordan man laver selve beregningen. Men jeg kunne lige starte med at vise jer markeringen her, hvor jeg har markeret parkeringspladserne. Og det er den første kørsel, jeg har kørt, hvor den rammer faktisk rimelig på den her parkeringsplads, der er midt i billedet. Men når jeg så har lavet selve træningen, så har jeg en til ligge her. Og så kan man så se, at nu er den måske trænet lidt bedre, og den rammer måske lidt mere ud her i kanten. Men der er nok stadig plads til lidt forbedringer. Hvis jeg lige viser jer lidt om, når man skal træne selve modellen, så er det egentlig sådan ret basalt. Altså man går ind og sætter markering, og så siger man, okay, det er det her selve modellen, den kommer frem til. Så går man ind her, hvor der står, laver et lag, som jeg så har kaldt clips til træning. Og når vi snakker om objekter, som vi træner, så hedder det clips. Altså det vil sige, at hvis jeg går op i edit her, og så går ind under create, og trykker på markering herover, og så tager min opretter en polygon, jamen så går jeg simpelthen ind og siger, den her, den vil jeg gerne have til at, den vil jeg gerne justere en lille smule. Jamen så tegner jeg simpelthen parkeringspladsen ind. Og når jeg så har tegnet parkeringspladsen ind, som jeg synes, at den skal se ud, så går jeg ned i min værktøjskasse, og de går tilbage hertil. Og så vælger jeg den her, der hedder eksporter træning data for deep learning. Og der vælger jeg så mit billede, og det kunne tage den der. Og så vælger jeg her, hvor jeg vil gemme billedet, og jeg kommer ikke til at lave kørselen, så jeg går bare igennem de her forskellige indtastningsmuligheder. Men det er simpelthen her, hvor jeg gemmer mine træningsdata. Og det er jo fordi, når jeg trykker på eksport, jamen så tager den jo et klip af det område her,
og selve billedet og gemmer ned på harddisken. Og så skal jeg lige vælge, hvad for en værdi i mit feature-lag, eller mit lag, som jeg vil gemme. Og så hernede, hvor der står metadata-format, der er det sådan, at man skal vælge det format, man eksporterer ud i. Og der er lidt to forskellige løsninger. Der er, hvor man kører det her classified titles, eller hvor man kører det, der hedder object detect, og det kommer jeg også lidt tilbage til. Når det er parkering, så bruger jeg den her classified titles. Og så trykker jeg run, og så eksporterer den de her clips ud i en mappe. Så clips, det er altså de rettelser, jeg laver. Så jeg lige hopper tilbage igen. Og så for at træne selve modellen her, så har jeg et værktøj her, der hedder Train Deep Learning Model. Og så vælger jeg så mit træningssæt, og det er jo så det, som jeg lige eksporterer ud. Og så vælger jeg her, hvor jeg vil gemme min model. Og så her, hvor der står pre-trained model, der vælger jeg den model, som jeg skal træne. Og der er det jo så den her amerikanske parkeringspladsmodel, jeg vælger her. Og så skal jeg egentlig bare trykke run, og så træner den her model. Og så efterfølgende, så kan jeg køre selve modellen igen. Og så går jeg simpelthen ind og vælger den her, der hedder detects, eller der bruger jeg den her, der hedder classified pixels using deep learning. Og så vælger jeg mit rasterkort, og det er igen ortofoto. Og så vælger jeg lige, hvad den skal hedde. Og så kører jeg så min nye model, som jeg har trænet. Og så er det ellers bare tryk run. Og så kommer den her resultat med blå her. Så det består af, at man prøver at køre en standardmodel, tryk på og ser, at den virker ordentligt, og så tegner man de områder ind, hvor man synes, at den skal blive bedre. Og så eksporterer man de her træningsklips ud, og så træner man selve modellen med de her clips, og så prøver man at køre den nye model en gang mere, og så håber man på, eller så bliver resultatet forhåbentlig bedre. Og der er selvfølgelig meget, man skal tage hensyn til selv. Hvis de parkeringspladser, man skal køre på, hvis de oftest ser sådan her ud, så er det dem, så er det sådan her, man skal tegne dem. Okay, jeg kan lige prøve bare lige for sjov lige at slå København til her. For eksempel herovre, så er der nogle andre typer af parkeringspladser. Og hvis jeg træner dataen, altså træner også på den her parkeringsplads, så kan jeg godt få nogle lidt andre resultater ind. Så derfor er det en god idé lige at sætte sig ned og tænke, hvordan skal de her parkeringspladser se ud? Hvordan rammer jeg dem bedst muligt? Jamen, det kunne være, at de skulle se sådan her ud altid, og så er det, man skal gå efter. Man kan sige, at heroppe, der har vi sådan det er nok en parkeringsplads, der tilhører et eller andet center eller sådan noget. Der ser parkeringspladsen lidt smule anderledes ud. Og så bliver resultatet altså også lidt anderledes. Men altså, hvis jeg begyndte at tegne det her ind, så vil jeg også ramme bedre. Den næste løsning, jeg vil vise, det er genkendelse af tidsler i romark. Og tidsler i en romark, det er noget, man bruger meget inden for landbruget, hvor man bruger noget, der hedder spotsprøjtning, så når man rammer kun de steder, hvor der er tidsler i romarken, og så undgår man at bruge sprøjtemidler i andre dele af marken. Og det er sådan, at jeg har en baggrund i landbruget og har arbejdet en del med billedgenkendelse af ukrudt, og derfor har jeg sådan en interesse i at få de her ting til at virke. Noget af det, der er vigtigt, det er at vælge den rigtige opløsning på billederne. Og der skal man ikke nødvendigvis have 1 cm opløsning. Der kan man godt gå op i 5 cm per pixels, og man vil stadig få lige så godt resultat. Til gengæld så er det meget hurtigt at arbejde med at lave modellen og få den til at genkende ukrudtet.
Og så er det igen eksportering og klargøring af clips. Og så skal man vælge, hvad for et format man vil køre ud i, altså metadata. Og så skal man vælge, hvilken model man skal køre ud i. Og der er rigtig mange modeller, og jeg kommer lidt ind på de her modeller senere. Men grundlæggende, så skal man vælge, om man vil køre classified titles, eller man vil køre classified pixels, eller man vil køre objekts, hvor den kigger mere på objekterne, og det kommer jeg igen ind på. Jeg kan lige prøve at vise det en gang her, hvordan det ser ud. Det her, det er et brune-billede, hvor jeg simpelthen har trænet en model fra bunden af, ved at simpelthen sidde og tegne alle områderne ind, hvorhen der er tidsler. Og jeg kan lige prøve at se her. I kan se, at roeren, det er dem her, de lange rækker her, og så de her planter her, det er så tidsler, der står i marken. Og jeg vil ikke gå det hele igennem en gang mere. Den største forskel, når man har tegnet alle de her områder ind, så her, hvor man skal train deep learning model, altså vælge det værktøj her, så vælger man træningsdataene. Nej, undskyld, vi hopper lige tilbage. Ja, nej, vi tager bare herfra. Træn deep learning model. Så i stedet for at vælge den her prætrænede model, så hernede, hvor der står modeltype, der skal jeg vælge, hvad det er for en model, jeg vil bygge min trænede model på. Og der er rigtig mange muligheder. Og jeg kommer lidt ind på nogle forskellige løsninger. Jeg har brugt meget den her, der hedder Mask CNN, fordi den virker egentlig på flere måder. Men ellers er der også en, der hedder UNet her. Den er også ret god. Og så er det egentlig bare at trykke run, og så starter man sådan set sin model. Hvis jeg lige skal prøve at vise jer, det bedste resultat, jeg har lavet, og lige sætter markering her, så vil I se alle de røde områder her. Der har den faktisk ramt de her tidsler ret godt. Der er enkelte planter rundt omkring, der den ikke har taget med. Men generelt så har den trænet, eller så har den egentlig ramt meget præcist. Og lige se marken her igen. Og der er også nogle steder, hvor den godt kunne blive bedre. Der er brugt cirka 400 clips, altså 400 markeringer af hvorhen der er ukrudt den her mark, for at få den til at ramme sådan her. Hvis jeg lige skulle, jeg kan lige prøve at vise jer et eksempel, fordi det er nogle data, jeg har fået af en planteavlskonsulent, hvor han selv har været inde og markere områderne, og de sorte markeringer her, det er de områder, som han mener, der skal køres på. Og der må man sige, at mine markeringer, de holder sig inden for hans områder, og måske er jeg faktisk en lille smule bedre, end det han kommer frem med. Hans områder er noget grovere, end det jeg kommer frem med. Og ellers så har jeg jo lavet mange forskellige hernede af. Jeg har trænet dem på 5 cm pixels. Jeg har trænet dem på forskellige modeltyper. Og nogle rammer nærmest ikke overhovedet. Og så er den her UNet, den har egentlig ret gode resultater med. Og så er den her Deep Lab, den har også ret gode resultater med. Men det kommer helt an på, hvad det er for nogle opgaver, man arbejder med. Inden man lige begynder at tegne 400 objekter, så kan man med fordel for eksempel køre den her TextSam-model. Og inde i TextSam, der har jeg simpelthen været inde og skrive, at jeg skal finde weeds, eller jeg tror, jeg kaldte weeds, og jeg også kaldte jeg den weed plants, og jeg kaldte den field weed. Og de røde markeringer her, det er altså det, den er kommet frem med. Og så har jeg ligesom taget udgangspunkt i det, og brugt det resultat til at videretræne min egen model på, så jeg ikke skulle starte helt fra bunden af. Og den finder faktisk ret meget også.
så den finder også en masse fejl, men den finder en hel del, og så bagefter kunne gå ind og lave mine egne indtegninger. Så det er altså det resultat bare ved at køre tekstsagen. Jeg hopper lige videre til næste billede. Der er ligesom et overordnet set 2 muligheder. Der er den, der hedder objektdetektion, og det er altså den modeltype, jeg vælger. Så hvis jeg vælger en Faster CNN, så kigger den på billedet, og så forsøger den at lokalisere specifikke objekter i billedet. Og den er god til sådan noget som biler, træer, bygninger, alt sådan noget, der er sådan ret afgrænset. Det er den rigtig god til. Den er meget hurtig til at finde objekter, og den er meget sådan, specifik på det, den finder. Den er ikke så god til at finde sådan noget som tidsler i en roemark. Lige snart det bliver noget, hvor det bliver lidt mere uensartet overflade, så er den ikke så velegnet. Og det næste, det er sådan her klassifikation af pixels. Og det er den, jeg har brugt for eksempel til den her roemark, og det er faktisk også den, jeg har brugt til parkeringspladsen. Og den er rigtig god til sådan noget kortlægning af arealer, og så er den jo god til at køre på hele billedet. Men til gengæld så kan det tage ret lang tid. Det er ret tung at arbejde med. Og der er også mulighed for en del fejl input. Så, men altså det er sådan noget som... Det er sådan... Det der opgaveskema. Kan du sende mig et link? Så lægger jeg det. Jeg tror lige, jeg beder om at slå mikrofonen fra. Og eksempler på modeller, det er UNet og DeepLab, og altså de er ret gode til sådan nogle ting med planter. Og her har jeg altså 10 forskellige modeller inden for GeoAI og Deep Learning. Og de modeller, vi ser på skærmen her, de er jo udelukkende til, når man selv vil træne en model fra bunden af. Det er ikke, når I skal bare forbedre en eksisterende model, fordi så er det jo den eksisterende model, der ligesom har besluttet, hvad det er for en modeltype, man vil bruge. Og der er altså der er mange forskellige muligheder, og der kan man gå ind og kigge på, om det er noget, der skal være hurtigt at arbejde med, eller det skal være meget detaljeret, for eksempel planter i en roemark, hvor vi gerne vil have mange detaljer med. Og den her liste her, eller man kan i hvert fald finde en liste inde på Esris hjemmeside. Der kan man finde en liste med alle de forskellige modeller, og der er også mere end de her 10 modeller her. Jeg tror, min tid den er ved at være løbet. Så jeg tror, jeg overlader ordet til Magnus igen. Yes. Tak for præsentationen, Per. Det var virkelig godt lige at få lidt indsigt i, hvordan man kan komme i gang, både på den lette og den lidt mere, ikke besværlige måde, men lidt mere i dybden. Yes, jamen jeg vil lige... Jeg kan se, at vi ikke har så meget tid tilbage, og der er kommet en del spørgsmål, så jeg prøver at gøre det lidt hurtigt i hvert fald. Man kan sige, at det, som der er i forhold til læringsmaterialer og dokumentation, ArcGIS-platformen er meget velunderstøttet, og der er meget dokumentation, så mange af de her ting, som er blevet nævnt i løbet af webinaret, det er noget, som man kan finde. Så blandt andet det her med de prætrænede modeller. Fra Living Atlas, der kan man søge på DLPK, det er sådan en forkortelse for de her Deep Learning Packages, og se, hvad det er for nogen, der ligger derinde. Det var det, Naomi var inde på. Så der kan man i hvert fald gå ind og kigge og se, hvad det er for nogle prætrænede modeller, der allerede ligger. Inde på selve Esris dokumentationsside, der er også et overblik over de her forskellige modeller, og hvad der egentlig gør sig gældende. Og det er også nogle af de ting, som Per har været inde på, i forhold til, hvad for nogle, kan man sige, Deep Learning modelarkitekturer, der ligger på det. Så er der også noget læringsmateriale. Esri har nogle forskellige træningssider, og der er et par eksempler her, hvor man kan komme hurtigt i gang med at prøve, hvordan man kan lave det her deep learning. Så vil jeg også lige, for dem som ikke er GIS-brugere,
hvis man har lyst til at prøve det af og se lige, hvordan det fungerer, så er der mulighed for at hente sådan en trial på 21 dage, hvor man går ind og downloader, og så får man så også de tilhørende licenser og det, som der er nødvendigt for at gå i gang med at give sig i kast med GeoAI på ArcGIS-platformen. Så det vil jeg anbefale, hvis man har lyst til at prøve det af, så lige gå ind og kigge her og tage en trial. Og så til sidst, inden vi lige går igennem de spørgsmål, der er kommet ind, så vil jeg også bare lige sende et spørgsmål til jer. Jeg kan se, at der er nogen, der selvfølgelig måske har noget IT, der blokerer for at kunne svare på den her poll, men hvis I har lyst til at svare, så giv den meget gerne lige et skud. Den skulle gerne komme her om et sekund. Så det er egentlig bare lige i forhold til, hvis man har set webinaret her, om det har givet noget inspiration, om man gerne selv vil i gang, eller om man vil anbefale det til andre, eller hvordan man egentlig vil bruge GeoAI i fremtiden. Så det kan I lige svare på, hvis I har lyst. Og ellers så tænker jeg lige, at vi prøver at tage nogle af de spørgsmål, der er kommet ind. Så se om vi kan nå at svare på nogle af dem i hvert fald. Skal vi lige se her. Der er blandt andet kommet noget i forhold til, Per, dit valg af model til klassificering. Nu ved jeg, at du fremhævede nogle eksempler, men er der ikke også en mulighed for at få systemet til at teste nogle modeller, og så komme frem med nogle der passer bedst? Jo, der er et værktøj, der hedder AutoDL, og der kan man sætte den til at træne eller køre på for eksempel de her ukrudtsbilleder i x antal timer. Jeg tror, det er start 2 timer, og så kan man sætte tallet op, og så forsøger den at komme med et bud på, hvilken model, der passer bedst til opgaven. Og nu kan jeg se, at det virker meget tilfældigt, hvilken model du vælger til klassificering, og det er rigtigt. Jeg har jo selvfølgelig haft en fest med at prøve ret mange forskellige modeller for at se, hvor jeg fik det bedste resultat. Og det er ikke altid helt entydigt. Og det kommer også lidt på, man skal tænke på, at man skal træne den her model hver eneste gang, så det er noget, som det har været lidt en hobby at få det her til at virke. Yes. Og så og ellers så er der også i forhold til de områder, hvor modellen ikke rammer, det spørger Ronny om. Kan man gøre noget for at sige, her rammer den forkert? Nej, man kan ikke gøre det omvendt. Man kan kun markere de områder, hvor den ikke rammer. Altså, jeg kan gå ind og markere flere tidskenplanter eller flere parkeringspladser, men man kan ikke fjerne falske positive. Og det er sådan. Ja. Så det handler om at give mere træningsdata til modellen og gøre den bedre. Ja. Så er der også lige et spørgsmål i forhold til om der er en tommelfingerregel i forhold til pixelstørrelse og objektstørrelse. Altså på de prætrænede modeller, på mange af dem, der står der jo, hvad det er for en pixelstørrelse, de er trænet på. Og det er meget vigtigt, at de ting, de følges ad. Med den der tekst-sam, der står der ikke, hvad pixels den er trænet på, men den fungerer ret godt til 5 cm pixels. Og man kan godt, nogle af modellerne, hvis der er for høj opløsning, for eksempel den der med biler, det er en meget godt eksempel. Den havde jeg først i 1 cm pixels, og der fandt den ingen bil overhovedet. Og så fik jeg lavet det om til 5 cm, og så fandt den biler. Men kig på selve den prætrænede models hjemmeside. It's also the case that the resolution of the imagery you're using should line up with the size of what it is you're trying to detect. For example, if we use one that is too high of a resolution and we're trying to detect buildings, for example, it may actually give less accurate results because it has not matched up in the resolution. So knowing the pixel size of what you're trying to detect and matching that up with the resolution of the imagery you're using can be very helpful. Yes. Og så tror jeg, at vi har i hvert fald et sidste sådan teknisk spørgsmål, det er i forhold til, når man har lavet de her, hvis man har lavet sine egne modeller, eller trænemodeller, er det noget, man kan uploade til ArcGIS Online eller Enterprise, der går ud fra det i forhold til, at man kan bruge det også både i MapVieweren eller dele det videre til sine kollegaer?
Yep, that's absolutely something you can do. When you train a model, it will output a deep learning package, and that is something that, as you saw in the Living Atlas, can be downloaded. You can also upload your own and share it across the portal. Yes. Og måske vi lige skal tage det allersidste, der kom ind. Hvilken opløsning anbefales til objekter på 1 meter? Bare et eksempel. Ja, det tror jeg tænker måske det kommer lidt an på, hvis der er en prætrænet model, som der er lavet til et datasæt, som har en fin opløsning, så kan det være, at det giver mening. Men ellers så er det nok lidt mere, at man skal have en relativt god opløsning på under, ja, måske nede i nogle, jeg ved ikke, 10 cm størrelse eller mindre, måske noget dronebilleder. Ja, det er i hvert fald et bud. Men inden vi lige slutter af, så var der også lige en, der spurgte om optagelsen, den bliver tilgængelig, og den bliver sendt efter webinaret, så det skal I nok få adgang til. Så inden vi runder af, så vil jeg bare lige sige, at tak fordi I fulgte med, og håber, I er blevet inspireret af vores webinar. Og så har I her vores kontaktinformationer, hvis I gerne vil vide mere, I har nogle spørgsmål, I ikke lige fik svar på, eller I har nogle use cases, I gerne vil diskutere med os, så skal I være velkommen til at sende os en mail, og så kan vi prøve at se, om vi kan få svar på det. Og ellers så her efter webinaret, så vil der også komme en opfølgningsmail, hvor der står lidt omkring, både med optagelsen, måske noget ekstra information, men også i forhold til et tilbud på, hvis man gerne vil i gang med GeoAI, til en pakke, som man kan bruge til at komme i gang med GeoAI på platformen. Så jeg tror egentlig bare, det var det, vi vil sige for os, og så tak for jeres opmærksomhed.